Helle kommer slæbende med dagens omsætning i sin pengetransport. Men jeg husker ikke, der skulle være hestevogn. Så må der være gået et eller andet galt. Ligner der heller ikke politifolk, gør det? Det ser ud som om de kæmper helt vildt derinde. Vi må se at få noget politi ind. Kald på politiet nu. Kom så publikum, hæb lige på politiet. Kald på politiet nu. Jeg er farlig, jeg brænder farlig, for jeg giver ikke far. Kald på 5-1-2, kald på 5-1-2. Det ser ud som om de er virkelig bare. Kom bare, hjælp politiet.